Og det kan vi både klare herinde. Og det tror jeg ikke, for noget af det kan vi gøre. Skal vi så gå direkte til transport? Nej. Det tror jeg faktisk godt. Jeg kunne prøve at se den bøjlen, ikke? Så jeg tror måske, det vil være en god idé. Skal du med ud og køre? August, hvad hedder dine forældre? Hvem er dine forældre? Er det mærkeligt at have to mænd som far og mor? Wow. Du skal far og far lige ud og gå en tur med. Så August, kan du sige skål? Kan du sige skål? Thank you.